Jeg har lige fået købt mig sådan en her, over i 10'er. Så kan lige hurtigt skrive, der er sådan noget kridt her med. Jamen, grøntsager i 24 timer, ikke? Det knækker sig lige. Det er nok en lille smule svært at se. Lad os komme i gang. Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag der skal vi simpelthen lave, eller det er lidt tid siden jeg har filmet de her videoer, hvor man spiser noget en hel dag, og jeg synes faktisk, de er utrolig sjove at lave. Og der er utrolig mange, som jeg har lavet på forhånd, der er sådan meget usunde med chips og slik og alle sådan ting. Så nu tænker jeg, at vi skal prøve at køre fuldstændig grønt, så vi kører simpelthen grøntsager de næste 24 timer. Og ja, det skal nok blive spændende, at der findes vanvittigt mange grøntsager, så jeg skal prøve at se, om jeg kan lave et eller andet forskelligt, så jeg ikke bare sidder og kører broccoli og blomkål og alt muligt hele dagen. Inden den her video lige starter, skal jeg lige huske at sige, at det er betalt og sponsoreret af noget, der hedder Minimalistic Copenhagen. Det er sådan en tøjbrand, for eksempel ligesom den, jeg har på nu faktisk, så er meget sådan, ja som sagt, så er det meget sådan minimalistisk, meget sort og hvidt og meget klassisk. Og det er jo perfekt til mig, fordi ja, jeg elsker alt, som bare enten er sort og hvidt. Den første, sådan, jeg har valgt, eller i hvert fald har fået af dem, det er sådan en her sort hoodie, som med sådan nogle nice hoveder og sådan print på, og ja, jeg synes det er vildt cool. Og den anden, det er bare sådan en helt basic hoodie, som I kan se her også, hvor der bare står Minimalistic Copenhagen på her. De har også lavet, det er faktisk en del af sådan en set. Den, de har lavet, det er sådan nogle her bukser. De er sådan, de er rimelig cool. Det er meget chill, sådan, hvis man lige skal have dem søndag, eller skal ud flyet, eller bare sådan at rende rundt i. Det passer meget godt til tøjet, så det er i hvert fald en meget, meget nice set. Og den næste ting, det er en, ja, næsten basic sådan t-shirt, skulle man tage, hvor der bare står Minimalistisk på forsiden, men så bagved, der står simpelthen Love Your Life. Bare sådan, ja, deres budskab synes jeg er ret cool, og uden det skal være sådan alt for bøvlet at finde noget tøj, så passer det jo bare til alt. Så det er også virkelig cool, og den sidste ting, jeg har fået af dem, det er en helt almindelig basic hvid t-shirt, hvor der bare står Minimalistisk Copenhagen på. Så det er virkelig cool, altså de har sendt mig alle de her ting, og jeg, nu er det første gang, jeg skal prøve det, men det er virkelig blødt og virkelig lækkert og passer perfekt i størrelserne. Der er sindssygt mange af deres ting, der er udsolgt på forhånd, men I kan pre-order dem inde på hjemmesiden, altså hvis I forudbestiller dem, hvis I gerne vil. Og ellers så kan I bare gå ind og tjekke, om der er nogen af jeres størrelser på lager derinde. Og så ja, jeg lægger lige et link til dem nede i beskrivelsen, så kan I i hvert fald gå ind og tjekke dem ud. Men jeg skal have fundet mig noget morgenmad, og klokken er, vi kom lidt sent i gang. Klokken er 10:57. Det er fordi, jeg lige har været nede og træne med min far her til morgen, men jeg tænker bare, at vi skal ud og finde os nogle grøntsager nede i Fakta, og lad dagen begynde, og lad os få noget morgenmad. Hjem fra Fakta nu, og har lige skyllet hurtigt nogle, ja, selvfølgelig nogle grøntsager. Det der ligger her, det er egentlig bare lige nogle gulerødder, nogle forårsløg og noget rød peber. Og så tænker jeg bare lige, at jeg kunne støje det af på panden. Og jeg tænker i hvert fald godt, at jeg må bruge sådan lidt salt og peber for at få det til at smage lidt. Men jeg tænker bare, at jeg laver min morgenmad nu, og så kan I lige se mig hurtigt lave den. Det er simpelthen min mormad. Jeg synes det selv det ser sådan ret lækkert ud, men jeg ved ikke lige hvor meget det mætter, men det kører vi i hvert fald ned nu. Mor, hun bliver brun derovre. Ej, Jofus. Ej, hvad har du i snuden? Skal vi smage på det her? Ej, det er varmt, mor. Det er lige kommet på køleskabet. Det smager ret godt. Lidt sjovt at spise til mormad, men nu er klokken også ret mange, så det går nok. Og hvis I undrer over jer, hvorfor jeg sidder hjemme med mine forældre, så er fordi jeg kommer hjem i fredags, og jeg tager simpelthen til Grækenland i morgen. I dag er det mandag, så tirsdag den første tager jeg til Grækenland, og den her video er nok over. Men jeg tager simpelthen til Grækenland med Mads. Mor, der er en vip? Jeg hader vipsen. Nu er den der vips tilbage. Når jeg spiser det her, så tror jeg, at vi kører til Aarhus. Det vil jo nok også spise derop, så må jeg jo se, om jeg kan finde en eller anden grøntsager på en eller anden restaurant. Vi er kommet til Aarhus nu, og vi sidder inde på en restaurant. Og det eneste de havde, det var, eller de har sådan en vegansk kort, som jeg har fået her. Det er godt, jeg aldrig prøvet før. Men de har en varm røg, sådan en ret med broccoli, løg, tomat, peberfrugt, dente, olie, kokosmel og koriander. Så den prøver jeg i hvert fald. Vi har fået mad nu, og det ser bedre ud, end jeg lige troede. Du får nogle rejer, og du får en bøf. Ja. Eller en burger. Ja. Jeg kan lige prøve at smage det her. Det ser varmt ud, hva'? Mm. Jeg ser ikke, de lavede sådan nogle retter her. Mm. Det er en god broccoli her. Det her smager meget bedre, end jeg troede. De er runde røde nogle, hvad hedder de? Tomaterne. Ja. De er virkelig bløde. Det er fedt nok, de laver sådan nogle her retter til folk, der sådan, det er fint. Altså, ja, spiser veganer. Mm. Jeg har
fået spist min frokost nu, og jeg må være ærlig, indrømme at sige, at der var ikke så mange grøntsager i, som jeg troede. Det smagte utroligt bare meget sådan noget kokosmælk, så jeg har fået en lille smule kværn ved det, men jeg er næsten færdig. Der er det her tilbage, og det er bare sådan, ja, vi siger, så er det sådan meget vattet eller meget suppet, så ja. Jeg har ikke lige tænkt mig at spise mere, men vi vil opdatere bare næste gang, vi skal have noget at spise. Vi er lige taget i en magasin for at shoppe lidt, og jeg har fundet den her, jeg lige vil prøve. Jeg synes, den er sådan lidt kort i det, så tror jeg ikke, det bliver noget for mig alligevel. Vi er kommet hjem på Aarhus nu, og forældre er lidt ved at i gang med at lave noget aftensmad. Og jeg var virkelig sulten, for det går nok cirka en time eller sådan, før vi skal spise. Så er lige skrælt med sådan to gulerødder her. Jeg synes godt ikke, at grøntsager de mætter specielt meget, så jeg er faktisk virkelig sulten nu. Men jeg håber, vi kan lave noget sådan, god aftensmad, som kan mætte mig lidt mere. Men jeg tænker lige, at jeg skal spise dem her nu, og så kan jeg lige sidde og redigere lidt på den her video, fordi jeg skal afsted til Mykonos i morgen, så jeg tror ikke, jeg når at få sådan, redigeret så meget der. Men der kommer masser af rejsevlogs ud, så det skal nok blive sjovt. Smager nu ellers meget godt. Jeg ved ikke, hvorfor det første er gået op for mig her til aften, altså, at man selvfølgelig godt kan spise kartofler. Kartofler er jo en grøntsag, så skal jeg have nogle kartofler faktisk til aftensmad. Så mine forældre er i gang med at gøre klar, og så tænker jeg også, at jeg måske skal have noget broccoli eller et eller andet til. For jeg købte jo alt det der, måske noget porre eller sådan noget, så bare det hele ind i ovnen, og så må jeg se, om jeg kan blive lidt mættet af det. Åh, det var hårdt. Så fik vi også spist de to gulerødder, og så tænker jeg bare, at vi ses næste gang, vi skal have noget aftensmad om 40 minutter eller sådan noget. Vi er i gang med at lave nogle broccoli og noget, hvad er det der hedder? Når nogle porre, broccoli og porre. Så skal bare lige stikke nogle broccoli af, og så er der nogle porre herovre. Og herinde ligger der nogle kartofler og kylling, jeg må selvfølgelig ikke få noget af kyllingen. Du har taget min trøje, hva'? Det duer da også til Pia. Det er dejligt. Den er fandme fin til dig. Dinner is served, så er der simpelthen aftensmad, og jeg er faktisk ret overrasket over, hvor lækkert det her det egentlig ser ud lige nu, og jeg tror godt, jeg kan blive mæt af det, så det synes jeg er vildt nice, for I kan lige prøve at se det. Det ser jo sådan her ud, og der er bare nogle kartofler med noget løg, noget salt og peber, og så det her var bare en... Hold, nu blev I også lidt dukket, det skal jeg have lov til. Det derovre, det var bare broccoli og porre, tror det var, og så noget salt og peber. Det synes jeg faktisk ser utrolig lækkert ud, men Det er simpelthen min aftensmad, så må vi se, hvor mæt jeg bliver af det, ellers så tænker jeg jo bare, at jeg selvfølgelig også skal have lidt senere, men vi kan lige lave en lille kort video. Med mig, der sidder og spiser noget aftensmad. Skide hyggeligt, hva'? Så er det aftensmad, hva'? Jeg er slet ikke misundelig på jeres dumme kylling. Storebror er også lige kommet. Hej! Hej! Du kan bare spise i grøntsager, Pia. Nu kan bare leve i grøntsager. Du kan jo vildt ikke have store over ham. Nej. Ej, hvor må det se lækkert ud. Smager godt, far. Jeg er faktisk helt misundelig. Hvad smager? Oliver, han kommer ikke til at kunne lide det. I forhold til, at du sidder og spiser broccoli og porre. Er der mere? Nej. Og jeg tænker bare lige hurtigt, vi spiser, og så kan jeg lige opdatere, når vi er færdige med at spise. Vi er blevet færdige med at spise nu, og så tænker jeg, at Sofie skal få resten, ikke? Se der. Jeg er lækker med. Åh, det smager godt. Så når han er færdig, så stiller vi den bare ud igen, ikke, mor? Jo, selvfølgelig. Ja. Så klokken den er blevet 20:27, og det er tid til mig, jeg skal begynde at pakke. Jeg er ikke sådan helt sulten endnu, så tænker lige, vi tager en aftensnack lidt senere, men jeg tænkte lige, at jeg kunne lige pakke, så kunne I lige se mig pakke. Men jeg skal afsted meget tidlig i morgen, ja, som sagt, så skal vi flyve omkring 9:35. Og lige nu, der ser det simpelthen sådan her ud, og jeg har ikke pakket noget som helst. Så jeg tænker bare lige, at vi får pakket nu. Nå ja, de købte de her nye, totalt neonfarvede badeshorts fra Calvin Klein. Men nu tænker jeg bare lige, at jeg lægger alt frem, jeg skal bruge. Så klarede vi den nogenlunde nemme del. Vi har fået sådan, fundet ud af alt det, jeg skal bruge. Nu skal det egentlig bare lægges i den her lille kuffert. Sådan der, så fik vi plads til det hele. Så skal jeg bare lige, bruge det her i morgen, fordi jeg skal bade, inden jeg skal afsted. Ellers så er alt faktisk pakket. Klokken er faktisk 9:30 lige nu, men jeg havde vildt meget lyst til ærter, og ærter er også en grøntsag. Så jeg tænker faktisk, at jeg kører hele vejen op i Bilka nu og henter nogle grøntsager. Min gode ven Mads, som skal ud og flyve med i morgen, han tager lige med, så kan vi lige finde på et eller andet sjovt. Jeg skal også have fundet på noget morgenmad til i morgen. Så tænker jeg, at vi kan lige så godt også se, om der ikke var et eller andet lækkert, måske nogle cherrytomater eller et eller andet. Så kan jeg få det til morgenmad i morgen, inden vi skal afsted. Hola, chica. Hvad så, man? Er du klar til i morgen? Ja. Bør, kom nu, lave et eller andet sjovt. Fat de her San Marisa tomater, som bare er sådan nogle cherrytomater, dem tænker jeg godt kunne spise til morgenmad. Han kører med mine ærter. Hov, hov du! Hov, undskyld. Må du godt få den? Tak. Sådan, mand. Du reddet lige det hele, men vi fik ærter. Er du ved at tage et flag? Må jeg gerne have et flag med? Må jeg ikke også få et? Kan du tage et flag til mig? Får jeg selv. Jamen, du må få tage et til hver hånd, og så skal jeg også have et. Okay. Jeg er faktisk lige sat os ind med Mads lige nu, og jeg har de her ærter med. Så tænker jeg bare lige, at jeg vil spise lidt dem, og vi skal nemlig lige udfylde nogle papirer til i morgen, så vi er sikre på, at vi kan komme ind i, ja, i Grækenland. Så synes, sådan her ærter, de er så gode. Det var også sjovt, at du lige nåede at få dem på ham der. Hopper på vej væk med dem.
Jeg tænker bare, at jeg vil spise en del af de her ærter, som jeg kan, og så skal den ikke skise en vildt meget mere, så jeg tænker bare, at vi sidder her lidt for at styre papir, og så går vi i seng, og så ses vi bare i morgen tidligt. Så godt. Godmorgen alle sammen. Klokken er faktisk nu 7.13, og grunden til, at jeg er så tidligt op, det er fordi vi skal i lufthavn. Men jeg tænkte alligevel lige, at jeg lige gjorde bare klar sådan noget, været bade og sådan noget, pakke de sidste ting. Men jeg tænker bare lige hurtigt, at vi skal have fundet os noget morgenmad, og jeg købte jo de der sherrytomater og sådan noget op i Bilka i går, og så nogle ærter, så jeg tror bare, det bliver med morgenmad. Jeg er ikke sådan vanvittig sulten lige nu. Så er der morgenmad. Skal du have en? Tak. Jeg synes, man er begyndt at blive lidt sulten. San Marzano tomatoes, ja. Jeg har fået spist min morgenmad nu, og klokken er ved at være mange, så vi skal faktisk afsted til lufthavnen nu. Har man en lille kuffert her, og min rygsæk på. Kan jeg have det godt, Jovis? Hej, hej. Er du klar til at komme til Mykonos? Ja, det er. Hej. Vi sidder ude i lufthavnen nu, og klokken er snart 9.35, og vi skal snart til at flyve. Jeg skal nok ikke spise mere, før den her 24 timers channel er over, så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I gad at se med. Jeg synes, det var lidt hårdt at klare, men det var meget grineren, så hvis I godt kunne lide videoen, så giv den et kæmpe stort like. Og ellers så følg med i de næste rejsevlogs, der kommer, så ja, vi ses bare i min næste video. Hej, hej.